Det vil jeg lytte nok til. Chris, hvad har du så at sige til det hele? Altså, jeg synes jo, den her dag har forløbet, ligesom jeg forventede. Altså, jeg havde regnet med at se lidt mere hot stuff fra Peder, men altså... Jeg vil sige, på mange måder, den her dag er en succes for mig i det, jeg faktisk var op til eksamen og faktisk prøvede at gøre noget ud af det. Jeg fik en god karakter ud af det, men Christian her, det var sådan en sørgelig skæbne. Han fik ulykkestallet jo. 12. Ja. Men det er jo sådan, det skal være her. Det er også lidt nørdet. Her på Team Fnø. Team Fnø. Ja. Lige nu sidder vi på en pub til at drikke noget dejligt øl. Og spille noget diller. Ja. Nå, det der kortspil. Nu må vi se, hvor langt vi kommer med ranked, når vi kommer hjem. Nej, men jeg kan kun give dig ret i det, du siger til mig. Der er god nok. Skoftmann. Ja. A.k.a. Christian. Så er der Og Gunknier. A.k.a. Krias. Seahorse. Så kameramand der, det er El Piders El Javernak. Man ser fucking klart med. Og her har vi så El Mr. Ninja Gimlier. Fnø Ninja Gimli. Og